Er det lufthavnen, Egon? Nej, ikke lufthavnen. Det koster øjnene ud af hovedet. Man ved aldrig, om de overhovedet flyver. Hvad så? Vi tog til Carlsberg. Carlsberg? Ja, Carlsberg. De kører til Paris hver dag med friske forsyninger, vi tager med. Hvordan gør vi det? Det er helt lige til. Jeg har en plan. Vi skal bruge en grøn Tuborg. En Tuborg? Ja, hvad ellers? Mænd. Kom så, Tuborg. Tuborg. Ja. Ja, det var så 10 elefanter og 18 guld. 10 elefant, 18 guld. Ja, så mangler vi kun en, og så bliver det 30 som sædvanligt. Det giver 3.600 kasser, lige med 108.000 stykker. Hvad i alverden er det? Hvad i alverden er det? Jeg har da aldrig kendt magen. France contre Luis Rodriguez, Espagne. Pour tout savoir sur le monde de la boxe, sport et musique, dimanche 22 novembre de 15h à 18h, boxeurs, managers, arbitres répondront en toute liberté aux questions de Pierre Leclerc dans Sport et musique, dimanche de 15h à 18h sur France Inter, modulation de fréquence. Ils sont drôles ces Parisiens, ils se croient tout permis.